Jesper, der kokain her. Det er godt. Hej alle sammen, vi vil lige fortælle lidt om opium og kokain, men vi starter så her med kokain. Kokain udvindes fra kokaplanten, som vokser i Sydamerika. Kokain kan også kaldes cola, sne, Charlie og coke. Crack er så kokain, som er forarbejdet, så det kan ryges. Kokain er et meget vanedannende stof, dog ikke fysisk vanedannende, ligesom heroin og alkohol, da man ikke får abstinenssymptomer, ligesom fysisk, psykisk afhængighed. Man bruger kokain som lægemiddel nogle gange, blandt andet for at diagnosticere honor-syndrom eller for at lokalbedøve øjet. Kokain giver en adrenalin, og derfor bliver man mere vågen, man får mere selvfølelse, og man mister også appetitten. Man får en rusfølelse, altså intens lykkefølelse, større stemmeleje og kritikløshed. Det er også lokalbedøvende, så man kan ikke mærke smerte nogen steder nogle gange. Man får også hurtig puls, karsammentrækninger, blodtryk og temperaturstigning. Som behandling har kognitiv adfærdsterapeut været meget lovende. Ja, og så nu vil vi så fortælle lidt omkring opium. Opium er et fast stof, der udvindes fra opiumvalmuens afblomstrede frøkapsler. Man skraber frøkapslen stille og roligt indtil der begynder at komme saft ud af den efter 12-15 timer, er det et fast stof, som kaldes rå opium. Opium er hvidt, men bliver brunsort, når det kommer i kontakt med luft og lys. Den mest almindelige måde at optage opium på er ved at ryge det, men det kan også drikkes, spises eller sprøjtes ind i blodet. Opiumplanten vokser i blandt andet Sydamerika, Thailand, Tyrkiet og mange andre mellemøstlande. Opium indeholder meget morfin, ca. 95%, derfor er det tidligere blevet brugt at bedøve folk med, når de skulle have en fuld bedøvelse. En af virkningerne ved at indtage opium er, at man føler sig sløv og træt og ikke gider en skid.